Vi har valgt emnet Apple, da vi synes, det er et spændende emne, og vi bruger mange Apple-produkter i hverdagen. En anden grund er, at vi er virkelig fascineret af Apples historie og deres high-tech-produkter. Apples historie. Apple Inc. er en IT-virksomhed beliggende i Silicon Valley i byen Cupertino i Californien. Apple er grundlagt den 1. april 1976. På Macworld-konferencen den 9. januar 2007 offentliggjorde Apple, at de fjerner computer fra firmanavnet. Det primære forretningsområde er IT-produkter, som eksempelvis Macintosh-computeren, MP3-afspilleren, iPod og mobiltelefonen iPhone. Firmaet har ry for at være stærkt innovativt på sine kerneområder, ikke mindst i designet af hardware og software. Under ledelse af den britisk fødte designer Jonathan Ive har Apples designafdeling således designet iMac, PowerBook og iBook, der er alle blandt de mange Apple-produkter, de har vundet designpriser for. Flere Apple-produkter er inden videre udstillet på Museum of Modern Art i New York. I årene efter 2001 har Apple blandt andet i kraft af den meget udbredte MP3-afspiller iPod opnået en bemærkelsesværdig eksponering af alle firmaets produkter, som langt overgår firmaets procentvise markedshandel på verdensmarkedet, der i starten af 2006 lå på omkring 6%. På andre områder er Apple dog førende, således besidder iPod'en i 2006 en markedshandel på omkring 75%, ligesom Apple via iTunes Music Store står for omtrent 85% af den globale salg af digital musik på internettet. Mellem 1997 og 2011 blev Apple ledet af medstifteren Steve Jobs, der måtte forlade Apple i 1985 efter interne magtkampe i bestyrelsen. Steve Jobs vendte tilbage til Apple i 1996 efter Apple opkøbte IT-virksomheden Next, som Jobs havde stiftet kort efter sin afgang fra Apple i 1985. Den 24. august 2011 gav Jobs posten som leder til Tim Cook. Steve Jobs fortsatte som bestyrelsesformand, men den 5. oktober 2011 døde han af kræft. Grundlæggerne. Der var oprindeligt 3 grundlæggere af Apple: Steve Jobs, Steve Wozniak og Ronald Wayne. Men efter kort tid stoppede Ronald Wayne, så derfor når man taler om Apples begyndelse, er det mest om Steve Jobs og Steve Wozniak. Steve Jobs. Steve blev født den 24. februar 1955 i San Francisco, Californien. Steves biologiske forældre bortadopterede ham, da han blot var en uge gammel. Hans nye forældre hed Paul og Clara Jobs og boede sammen i Santa Clara, Californien. Hans biologiske forældre blev senere gift og fik Jobs søster Mona Simpson, men han mødte ikke sin søster, før han var voksen. Jobs gik på Homestead High School i Cupertino, Californien og gik til ekstra undervisning på Hewlett-Packard Company i Palo Alto. Han blev snart ansat der og arbejdede sammen med Steve Wozniak som sommervikar. I 1973 fik Jobs sin eksamen fra high school og startede på Reed College i Portland, Oregon. Men han stoppede efter et semester. Selvom han stoppede på college, fortsatte han med at følge forskellige valgfrie kurser. I 1976 var han 21 år gammel og lavede den første Macintosh sammen med Steve Wozniak. Han var CEO for Apple indtil den 24. august 2011, hvor han gav posten videre til Tim Cook. Han døde af bihulekræft den 5. oktober 2011. Steve Wozniak. Stefan Gary Wozniak blev født den 11. august i 1950 i San Jose, Californien. Hans mor er fra England, og hans far er polak. Wozniak blev døbt Stefan Gary Wozniak, men hans mor ville hellere have, han skulle hedde Steven eller Steve. Så han blev altid bare kaldt Steve af sine forældre. Før han opfandt Apple, var han elektronikhacker, og han blev meget inspireret af at gå i en computerklub, der hed Homebrew Computer Clubs. Han gik i klubben i noget tid og begyndte at arbejde sammen med Steve Jobs. I 1981, da han var godt i gang med Apple, skete der noget, der ændrede Steve for altid. Han skulle flyve sin kæreste og hendes bror til Memphis, men flyet styrtede ned på landingsbanen, hvor han lettede. Ingen døde, men Steve havde fået kortvarig amnesi, så han kan intet huske fra dagen eller de 2 første uger på hospitalet. Det var en stor del af grunden til, at han stoppede hos Apple. En anden grund var, at han ville være skolelærer. Det blev han også 2 år senere. Der begyndte han at undervise børn fra 5. til 9. klasse i IT. Han stoppede dog efter nogle år som skolelærer og startede GPS-firma. Det blev dog ikke til noget, og efter et par år lukkede det ned. I dag er han gået i pension, og for nylig har han anmodet om statsborgerskab i Australien. iPhone 1 blev udgivet den 29. juni 2007. iPhone 1 og iPhone 3D var ikke så kendte, fordi de havde en systemfejl. Men da iPhone 3GS kom ud, så blev Apple overrasket over så mange iPhones, der blev solgt. Det var starten på et fantastisk eventyr for Apple. I sommeren 2010 udkom iPhone 4'eren. Endnu en systemfejl gjorde, at Apple måtte lave en ny.
Så i februar 2011 kom der en ny model af iPhone 4'eren. Den blev et hit. Efter iPhone 4'eren blev Apple et meget kendt brand. Lige efter den nye 4 kom ud, sagde Apple, at de allerede var i gang med en ny iPhone. iPhone 5 var en helt ny stil inden for iPhones. Den var længere, den var tyndere, den var hurtigere. Alt var opgraderet. De mente, at det var den bedste iPhone til tider, men de tog hurtigt fejl. Apple lavede en fejl i batteriet på alle iPhone 5, så de fik mange utilfredse kunder. Men så skete noget, som ikke mange havde forventet. De lavede 2 iPhones, som var meget populære hos folket. Der udkom en iPhone 5C, en iPhone 5S. De fik solgt 6 millioner iPhones inden for de første 3 dage. Det viser noget om, hvor populære iPhones er, og de er stadig meget kendte. Efter et stykke tid sælger iPhone 5S og iPhone 5C stadig godt, men ikke godt nok. Så Apple besluttede sig for at lave noget nyt og noget spændende. Den 19. september 2014 udkom de 2 mest solgte telefoner nogensinde. De første 2 dage blev der solgt 10 millioner eksemplarer af de 2 nye telefoner, iPhone 6 og iPhone 6 Plus. iPad 1. Den første iPad blev lanceret den 27. januar 2010, og den ændrede tabletverdenen fra den første dag. De første 80 dage solgte Apple 3 millioner eksemplarer. Det tal blev kun større, da Apple den 4. april udgav Wi-Fi-versionen af tabletten. Mange anmeldere sagde, at den sagtens kunne kæmpe med computer i fremtiden. iPad 2. Apples første iPad var en stor succes, så Apple fortsatte med at lave iPads. Kun et år senere kom iPad 2. Den solgte fantastisk. Hele 15 millioner iPads solgte på den første dag. Den kom i 3 pladsstørrelser, 16 GB, 32 GB og 64 GB, og havde et batterilevetid på lige omkring 10 timer. iPad Mini 1. iPad Mini er 4. generation af Apples populære tablet, som er fremvist ved Apples Keynote den 23. oktober 2012. Som navnet antyder, er skærmen blevet skåret ned i størrelse fra 9,7 tommer til 7,9 tommer. iPad Mini 2. Denne iPad blev ikke helt så populær som den første, eller de andre iPads i serien, men den er kendt for at være den første iPad med en Retina-skærm. iPad Air 1. iPad Air er den 5. generation i serien. Den blev fremvist den 22. oktober, og den farvede version kom den 2. november. Den brugte styresystemet iOS 7 fra ny. Grunden til, at den fik navnet Air, var den samme grund som MacBook Air. Den var nemlig meget tyndere end de forrige iPads. iPad Air kom med det største udvalg af apps fra ny, nemlig Siri, Safari, mail, billeder, videoer, musik, iTunes, App Store, kort, noter, kalender, Game Center, Photobooth og kontakter. iPad Air 2. Den kom på markedet den 16. oktober 2014, og den solgte fint. De helt store ting med denne iPad var, at der var fingerprint scanner indbygget, ligesom de nye iPhones havde. Den er faktisk ikke ændret så meget fra sin forgænger. Den har samme længde og samme bredde, den er bare en lille bitte smule tyndere. iPod Touch er en MP3-afspiller, bare meget smartere end de ældre modeller. De blev lavet tilbage i 2001 og bliver stadig solgt på markedet. iPod Nano er en minimodel af en iPod Touch. Den er super flot og lille, men stadig et design som Apple er kendt for. iPod Shuffle var den første iPod, der kom ud. Det er den mindste iPod Apple nogensinde har lavet. Den første iMac blev lanceret den 15. august 1998 og skabte store forventninger hos Apple-fansene. En grund til, at den blev rigtig stor på markedet, var en reklame, hvor en 8-årig dreng kunne programmere en iMac hurtigere, end en studerende på Stanford kunne sætte en HP-computer op. En anden stor grund var, at det var den første Macintosh med en USB-port. Den 3. marts 2009 opdaterede Apple sin iMac-tilbud, heriblandt nye Nvidia chips, den nye mini-displayport og det nye trådløse tastatur. Kun metal over bogstaverne, der er siden blevet standard i alle nye Apple-computere. Macintosh 1. Steve Jobs introducerede den originale Macintosh den 24. januar 1984. Det var den første masseproducerede computer med en indbygget mus. Efter et par år solgte den helt fint, trods den høje pris.
Næsten alle var glade for de såkaldte Macs. Så 6 år senere kom den eftertragtede Macintosh 2. Den nye Macintosh 2 kostede dog en del mere. Hele $5.500. Men trods dyre pris, solgte Apple 50.000 computere på lidt under 4 uger. Et imponerende antal dengang. Der var dog også en god grund til, at den solgte så godt. Fordi den var meget hurtigere, da den havde fået en ny og opgraderet software. iBook. iBook-serien er fra 1999 til 2006. Indeholdt 3 computere. Clamshell var den første, også kendt som den transportable mini iMac. Den blev også kendt for at være den første Apple computer med et trådløst internet. Den anden form factor udkom i 2003 med et bedre og mere rektangulært design. I 2006 udkom den sidste i serien, som hed PowerPC G4, som dog aldrig blev den store succes. MacBook Pro. MacBook Pro er Apples første tablet med keyboard med Intel-processor og blev introduceret den 10. januar 2006 under konferencen Macworld Conference. Maskinen tager over for Apples tidligere computerserie PowerBook G4. Den leveres i øjeblikket i 13, 15 og 17 tommers versioner. De nuværende modeller 13 og 15 tommers kom i en såkaldte unibody. Versioner i 2008, det vil sige de fremstillede aluminiumsblok, der er fræset, hvilket giver en stærk indpakning, som dermed kan gøres tyndere. 17 tommers versionen blev først opgraderet til unibody i januar 2009. Der er også et stort indbygget batteri, som giver en driftstid på 8-9 timer. MacBook Air. MacBook Air er en del af den ultralette Macintosh-serie. Den første udkom i 2008 med stor succes. For at reducere maskinens størrelse og vægt, fjernede Apples ingeniører en del egenskaber, som længe har været standard på deres bærbare computere. Brugere kan købe en ekstern USB SuperDrive eller bruge den indbyggede software, som kaldes Remote Disk, for at få adgang til optisk station på en anden maskine. Det er også Apples første bærbare computer siden den oprindelige iBook, som mangler en Firewire-port. Den mangler også Ethernet-udgang, men det er muligt at købe en ekstern enhed, som giver Ethernet-adgang via USB. De første MacBook Airs bliver Apple kaldt for verdens tyndeste bærbare computer i en pressekonference. Dette skete på trods, at der var blevet produceret maskiner, som var lidt tyndere. Blandt andet HP Mitsubishi Pedion i 1997 og Toshiba Portage i 2000. Dog har disse aldrig været masseproduceret. Mac Mini. Mac Mini blev lanceret af Apple den 22. januar 2005 og var en meget lille computer. Men den var jo lidt speciel, da den hverken kom med en skærm, en mus eller et tastatur. Den nyeste model er 3,6 cm høj, 19,9 cm dyb og bred og vejer 1,37 kg. De tidligere modeller var ca. 5,1 cm høje, 16,5 cm dybe og brede og vejede 1,32 kg. Mac Pro. Denne computer er virkelig atypisk for Apple, da den slet ikke var ment som en computer. Den blev lavet til at være en arbejdspladsserver. Den er cylinderformet og ligner rigtig meget en højttaler. Man skal dog ikke undervurdere ydeevnen på den. Den svarer nemlig til 3 funktionære Mac-computere. Den første kom i serien i 2007, og den nyeste kom i 2013. PowerBook 500, også kendt som Blackbird, udkom den 16. maj i 1994. Det var Apples første bærbare computer med indbygget trackpad. Denne computer havde dog aldrig den helt store succes. Den solgte ikke rigtigt og kunne sagtens forbedres, så kun et par år senere udkom PowerBook 540. Apple TV. Apple TV er, som man kan se på billedet, meget smart. Det er en lille afspiller, som bruges, når du skal se Netflix eller Viaplay eller en anden slags filmside. Der er kommet 3 modeller, og det kun blevet bedre med tiden. Den er rigtig smart. Du kan også se og høre musikvideoer på den via YouTube. Apple Watch. Apple Watch er en helt ny mode. Alle snakker om det. Det er ikke udkommet, men det er allerede flere millioner, der har købt det. En af de 3 modeller, der kan købes. De er super smarte.